På DK4 kan man i ny og næ se et livsstilsprogram, som er bestyret af Pernille Bo Rahbek. Det er Reimer Bo's kæreste, eller kone i øvrigt. Mm-hmm. Og i det nye modeblad L, som jeg holder meget af, den danske udgave af modebladet L. Som vi er vel egentlig 2 eneste mænd i Danmark, der læser det fast. Jeg synes, at L er et af de bedste magasiner, modemagasiner. Det er det bedste. Er man interesseret i mode, så er det L, man går til. Lige netop. Og der er der en artikelserie, tror jeg nok, som hedder, hvad laver du i løbet af 24 timer? Her har man så valgt at afsætte, det kan jeg så ikke regne ud, det er så 18 timer. Ja. Der står 24 timer med Pernille Bo Rahbek, men hvis det er fra klokken 6 til 24, så er det vel... Så er det strengt til 18. Ja. Men klokken 6 om morgenen vågner den tidligere modejournalist og tv-vært Pernille Bo Rahbek. Hun giver her sit indblik i en hverdag som nyudklækket forretningskvinde og ejer af det ambitiøse PR-firma Magnet, The Ultimate Showroom. Og hvad er det? Hvad handler de med? Hun står op klokken 6, der vågner Astrid på 2 og råber på mad. Mad! Yep. Klokken 7.15, der vågner Ingrid på 4, og pigerne får tøj på, og jeg besvarer nogle mails og leger gemmeleg og lægger puslespil. 8.30 cykler Reimer Bo afsted med pigerne, og hun indtager sin lille morgen... Hvad er det? Hvad skal du? Nå... Du rejser dig bare og gik hen med mig sådan lidt hastigt, der bliver sådan lidt... Nu stikker... Det er sidste chance. Kommer der ting op i mig? Eller? I alle disse år har jeg... Men er du klar? Ja. 8.30, min mand... Nej, stop lige. Jeg skal en ting, som det du har spurgt om, eller har læst op der. Hvorfor skal Carla, eller hvad hedder hun, det er nummer 2, Merete? Ingrid, hvorfor skal hun ikke have noget mad? Jamen, hun er bare sulten, eller hun er ikke sulten af natur. Ja, det ved jeg sgu ikke. Jamen, det er da fint. Astrid på 2. Ja, hun spiser meget. Og den anden, hun skulle bare... Okay, fair. 8.30, min mand Reimer Bo cykler afsted med pigerne, og jeg indtager min lille morgenluksus juice, som jeg laver af æble, gulerod og ingefærrod. Jeg drikker den ved vinduet i stuen og kigger på joggerne i Kongens Have. Jeg har lært af Ole Henriksen, at man skal sige godmorgen til sig selv. Det er min måde at gøre det på. Jeg lader oprydningen stå til vores hushjælp, der kommer hver dag. Det er vigtigt, og det er også mange, jeg ikke forstår, at mange af vores kontanthjælpsmodtagere ikke får en hushjælp. Det gør livet lettere. Alt det skete kl. 08.30. Nu er vi frem til 08.45. Ja. Fremme ved 08.45. Allerede et kvarter senere. Jeg ligger en sand fest-make-up. Det gør jeg hver dag. Mit motto er, I must practice what I preach. Og jeg synes ikke, at jeg kan fremstå som ekspert i skønhed, mode og livsstil, og som tv-vært på modekanalen DK4, hvis jeg ikke selv kan leve op til mine idealer. Og jeg ser virkelig ikke særlig fortryllende ud, hvis jeg ikke gør noget ved mig selv. Jeg tager Ole stramme Stella McCartney jeans på, til en puderfarvet top fra White, og nye metallic stiletter fra Marc Jacobs. Står der Ole stramme? Ja, det står der. Hun har også en meget pæn ben i øvrigt. Det skal hun have. Det er da slet ikke nær det, men det er bare et sjovt ord. Tænk på, hvad Reimer. Nå, men en ål er bare ikke stram, det er det, jeg mener. 09.15. Ja. Halv time senere. Jeg ankommer til mit kontor, som jeg er indrettet i en 300 kvadratmeter smuk, gammel herskabslejlighed på Amager Torv, med et showroom, hvor stylister kan låne alt fra tøj og homeware. Vi har altid stearinlys tændt og friske blomster. Jeg vælger at dreje nøglen om, en har koboldblå roser i vaserne. Jeg er enig. Så pigerne har fået en liste over, hvilke blomster de må købe. Hvad for piger er det? Merete og Ulla? Det må være hendes ansatte, ikke? Nå, pigen, ja. Jeg er stilperfektionist, og jeg forbereder min ansatte på, at jeg er en blanding mellem Anna Wintour, det er amerikanske Vogues berygtede skrappe redaktør, som jo også danner forbillede for hende der, Meryl Streep i rollen af samme navn. Og bedstemor And, som jo er en and i Anders Sand. Jeg er også en hyggemoster, der går og bærer brød. Så gør det jo Reimer Bo til Fætter Guf. Gævløs. 09.30. Eller en lille hjælper. Ja, det skulle nok mere hvis du fik den lille. Jeg forstår. 09.30. Det er nu en time efter juicen. Pigerne har gjort klar til vores morgenmøde. Vi skal have sat tid af og location på en stor PR-event, vi skal lave for det hollandske taskefirma Olili. Olili. Vi spiser vindruer og mandler. Og min assistent kommer ned med en Cola Light, som jeg med stor fornøjelse skyller ned. Jeg drikker mindst 4 dåser om dagen. Så bliver det godt, det her. Jeg kan godt lide denne form for product placement, der ligesom... Klokken 10. Jeg går ind på Facebook, som jeg alt bruger 2 timer på om dagen. Jeg bruger det som et mailsystem, og det er strictly business. Yeah, right. Jeg hjælper en stylist med at finde den helt rigtige læderjakke til en modeserie i vores database, der har mere end
2.000 billeder af produkter fra mine 45 kunder, som blandt andet er Day og Baum und Pferdgarten. Jeg får en mail fra Mette Fugl, som jeg så til premieren på Reimers nye talkshow, hvor hun forelskede sig i min kjole fra Lubarol. Det lyder som noget, man smager skridtet, hvis man er svamp. Men hun forelskede sig altså i min kjole fra Lubarol. Ja, jeg har en voldsom kløe lige lidt meget tæt på underlivet. Lige op ved vulva, forstår du. Så skal du da have en tube Lubarol. En familiepakke. Mette Fugl har brug for en Lubarol, og hun vil gerne høre, hvor jeg har købt den. 10.30. Ja, den er lang. Jeg er ked af det. Nej, det er jeg ikke. Vi fortsætter til kl. 24. Jeg går ned på Strøget og løber ærner. Jeg går forbi mit advokatskontor for at få nogle flere kundekontrakter, som vi er løbet tør for. Og så får vi aftalt et bestyrelsesmøde. Det er godt. Også i lyset af, hvad skete i IT-Factory. 11.15. Hold fast. Nu kan du tage det fart. Må jeg lige rekapitulere, inden vi går videre. Hvad har hun lavet indtil videre? Ja. Hun har ikke lavet en skid af det. Det er nu, det viser, at den kære Pernilles dag, den... Hun har været på Facebook i 2 timer. Det er ikke engang løgn. 11.15. Budstikken kommer med prøver på vores papirlinje. Dragtposer, visitkort, brevpapir og den slags. Dragtposer. Jeg kigger på det med Maggie, vores bureauchef og vores kreative ansvarlige. Klokken 12. Jeg går ned på The Royal Café på Amager Torv. Så skal der spises igen. Jeg har et møde med kommunikationschef Anne Wiener fra Royal Copenhagen, som jeg gerne vil have som kunde. Jeg er nervøs, fordi jeg vil gerne associeres med deres brand, men også fordi jeg har samlet på Royal Copenhagen i 5 år, og jeg føler meget for mærket. Ja. Vi spiser smoothies. Nej. Smoothies. Og slap af, det bliver det. Vi spiser smoothies. Jeg kan forklare, hvad smoothies er. Det er en blanding af smørbrød. Meget små stykker smørbrød. Ja, til en helt utrolig høj pris. Og med sushi på, ikke? Nej, det er bare dansk sushi, kan man sige. Det er bare smørbrød i små, bitte portioner. Pigerne kl. 13.30. Pigerne er taget i forvejen for at se Lysgaards nye kollektion, og typisk, det er nu, der ankommer 2 paller produkter fra Tine K. Home. Jeg okser op og ned ad trapperne med kasser fra Silvan, mens jeg tænker over Olililili-eventen. Altså taskerne fra Holland? Ja. Eller ej, de sidder på 14.30. Jeg render ud på strædet for at strække ryggen og smutter i Creme de la Creme for at købe et balletskørt til Astrid, som går i brød sammen. Det står der. Som går i brød sammen, fordi Ingrid, der lige er begyndt at gå til ballet... Som i går brød sammen, Anders. Som i går brød sammen. Som ikke går i brød. Okay. Som i går brød sammen, fordi Ingrid, der lige er begyndt at gå til ballet, har fået en fantastisk lilla balletdragt. Men hun spiser sig ikke til gengæld. Hold fast. 1500. Jeg har et telefonmøde med en god ven, en hotshot i medieverdenen, der rådgiver mig, Reimer Bo. Det står der ikke, men det gætter mig frem til. I forhold til, at mine konkurrenter kopierer min forretningsidé. Han sidder i en taxa på vej til et møde, så vi gør det kort og effektivt. Som man siger. Jamen, jeg elsker det her reklame. 15.30. Jeg henter Ingrid og Astrid, det er børnene, i min Nihola-cykel. Vi kører ned til yndlingsbæreren Gorm på Store Kongensgade. Jeg køber hentersnittet til pigerne og en brioche. Brioche til mig selv. Også en brioche. Ja, hvorfor kan du ikke æde en kanelsnegl, altså som os andre? Eller en hindbærsnit. Ja, lige præcis. Ungerne kan få en hindbærsnit, men mor, hun spiser kager lavet af diamanter. De kigger i bøger og spiser kager, og vi kører rundt i 3 kvarter og æder os rigtig tykke, indtil Ingrid skal til ballet. Det er ikke så godt at starte ballet på en kage. Klokken 1800. Så tager det fart. Reimer har lavet hakkebøf, og jeg afleverer pigerne til ham. 18.15 mødes med Days direktør Kjeld Mikkelsen på Kongens Nytorv, hvor vi spiser en smoothie, og han viser mig de nye forårs- og sommerstyles. Så skal der ædes. 19.30. Jeg møder nogle veninder på Fiat på Kongens Nytorv. På Fnat. Det er blandt andet TV-avisens Line Gertsen og PR-kvinden Jean Ahlefeldt Laurvig. Vi skal tale om et nyt netværk, jeg vil lave for en god håndfuld stærke forretningskvinder. Jeg spiser entrecôte med trøffel. Hvad sker der? Har du... Hun har orm. Der skal laves mange. Der var lige en kæmpe orm nede i maven og bare... Bændelbørge. Er du da sindssyg. Jeg spiser entrecôte med trøffel, drikker masser af hvidvin og får is til dessert. Hvad var det, Reimer kører i for en bil? Det er Hyundai Santa Fe med firehjulstræk og dobbelt forstærket karosseri. Nu ved du hvorfor. Og kødbomben skal også med. Ej, jeg tror jo, Pernille er meget sød. Hun er jo ålesang. Ja.
Det var 1930. 1945 tager på Vita i Stor Kongensgade og spiser en gang and, stegt flæsk og stegte ål. Hun har lige spist entrecôte. Klokken 24. Jeg kommer hjem i højt humør. Dog lidt rumlende mave. Det står der ikke. Det er noget, jeg finder på. Men benægter, jeg er fuld. Reimer gennemskuer mig. Vi sidder i sofaen og griner over hver vores Coca-Cola Light. Tænk på at arbejde. Hvorfor har jeg ikke sådan et liv? Jamen, jeg har da også sådan en dag, hvor at det bare er, at du kan ikke undgå at falde over fancy modenavne. Det er helt sindssygt, ja. Kan vi få et stykke musik, du har i det? Ja, jeg er bare misundelig, men også glad. Det er jeg også. Og Reimer, han er en lokkepotato. Glad det jo. Ja, Reimer, det er ham, der griner længst, som man siger. Det tror jeg nok. Fordi jeg tror da nok, at han har scoret godt stykke med paté, som man siger. Ole Stram. Ole Stram. Nej, Ole Slank. Ole Stram, der stod... Det er den der titel, jeg op, der bruger Ole Stram. Ja, det er ikke engang løgn. Jeg er Ole Stram. Nej, jeg tager Ole Stramme, Stella McCartney jeans på. Ja. Til en puderfarvet top for white og nye metallic stiletter for Anders, skal du huske, det var faktisk sådan, vi så ud, dengang vi var sammen. Første gang? Ja. Jeg henter Anders Lund Madsen i min Nihola-cykel. For det musik på. Her kommer du. Jeg kan ikke tale med. Jeg har brugt alle ord op. Hopsan, hvad er det? Det er Weather Island. Ja, tak.